Velkommen til denne tekniske guide om Thermomix TM5. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Thermomix TM5 laver mærkelige lyde, kan det være et tegn på, at motoren er ved at svigte. Dette kan skyldes ophobning af snavs eller slidte dele. Hvis problemet ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader, hvilket kan resultere i dyre reparationer eller endda en ubrugelig enhed. For at udføre reparationen skal du bruge nogle grundlæggende værktøjer, en skronerugetrækker, en tang og eventuelt lidt smøremiddel til motoren. Før du åbner din Thermomix TM5, skal du sørge for, at den er slukket og frakoblet strømmen. Start med at fjerne de skroneruer, der holder dækslet på plads. Vær forsigtig, når du løfter dækslet af, så du ikke beskadiger nogle af de indre komponenter. Når dækslet er fjernet, kan du høre motoren bedre og identificere, hvor lydene kommer fra. Ofte er det motorens børster, der skal skiftes. Find de slidte dele og tag dem forsigtigt ud. Når du har fjernet de gamle børster, kan du installere de nye. Sørg for, at de sidder korrekt og er synkronerer. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har udskiftet børsterne, skal du samle enheden igen ved at sætte dækslet på og skroneruge det fast. Tjek, at alle forbindelser er synkronerer, og at der ikke er løse ledninger, før du tænder for enheden igen. For at undgå, at motoren laver mærkelige lyde igen, er det vigtigt at rengøre enheden regelmæssigt og kontrollere motorens tilstand. Sørg også for ikke at overbelaste din Thermomix, da det kan føre til unødvendig slitage. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.